Vi er nu på Gefion, hvor der tilsyneladende er et mindre magtskift i gang. Den ellers så populære rektor, Birgitte Vedersø, efter sine vælte af pinden af den hidtil ukendte mellemleder, Donny Trumf. Jeg er kommet indenfor på Gefions læreværelse, hvor jeg leder efter rektorkandidaten Donny Trumf. Og der er han. Let's make Gefion great again! Yeah! Vi vil bygge en mur i rotunden. It's gonna be huge. Og Co is gonna pay for it. Største fremmøde nogensinde. Billions and billions. It's huge. It's bigly awesome. Yeah. Kan du hente mig noget kaffe? Just grab him by the handle. Awesome. Awesome. Oh, nasty woman. Nasty woman. Lock her up. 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 Hvad er det egentlig, så Birgitte har gjort? Nasty, nasty woman, nasty woman. Jeg tror, vi alle er disgusted by det, hun har gjort. Altså, jeg har hørt, at Trumf, han vil afskaffe skriftlig arbejde. Ej, okay. Ja. Det er vildt. Jeg har faktisk hørt, at det bliver frivilligt, om man vil have lavet noget op til eksamen eller ej. Jeg har hørt, julefrokost, det bliver på indtager. Jeg har hørt, at eleverne bliver flittigere end nogensinde før. Og hvis det ikke bliver, så må man slå dem. Grab them by the ears. På den anden side, altså, Birgitte, hun er jo faktisk en ret kompetent og dygtig rektor. Altså, hun kan jo faktisk godt det der med at spille en skole, ja. Ej, men hun kan altså få meget blot tøj. Ikke også? At hvis vi alle sammen betaler mere mindre i stedet for mindre mindre, så får vi alle sammen mere mere i stedet for mindre mere. Er det ikke klart? Jo. Jo, det giver rigtig god mening. Men Trumf, hvad er det egentlig sådan konkret, du vil arbejde for her på Gefion? Jeg vil make Gefion great again. Men nu skal jeg til det greatest ever læremøde. It's gonna be huge. Okay, jamen så siger jeg i hvert fald rigtig mange tak for tiden her og for samtalen. Tak. No. Just grab him by the doorknob. Men Trumf, vi har lige et spørgsmål med. Folkens, vi er noget store fremskridt her på Gefion. Alle elever har forstået, hvad AT går ud på. Alle lærerne er blevet meget bedre til formativ evaluering. Men frem for alt har vi fået the greatest idrætsfaciliteter ever. Men vi er ikke færdige der, folkens. Fordi for fremtiden skal alle elever kun have 12-taller. Fordi vi har the best lærer og the best elever ever.
What? Okay, okay. Men, for fremtiden vil vi ikke have spansk eller tysk på skemaet. Vi vil kun have russisk, for det er nogle mægtige fine folk, der findes derovre. What? Jeg kan ikke arbejde med these bureaucrats. Dette kan jeg dog love jer. We are gonna take back the KU kantine. Yeah! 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 What? Har vi aldrig haft den kantine? Det forstår jeg ikke. Det er umuligt. Hvad vil du sige? Men det er jo helt dyster, men I er ikke at snakke med os, lærerne. Du ved, hvert et menneske er en øy, og den eneste broen over til hinanden er via ord. Jeg skjønner jo, du trenger at prate lite med noen. Ikke sant? Du er jo ikke helt i balanse. Stopp. Du lyder ikke som om, at du er fra Gefion. Og vi, the people, vi make Gefion great again. Drenge, you're fired. Just grab it by the flintlings. Bye-bye. Folkens, det var alt jeg havde, men forvent meget mere awesomeness i morgen. Nu skal jeg ud og takle pressen. Ja. If I rule the world, every day would be the first day of spring. Every heart would have a new song to sing. And we'd sing of the joy every morning would bring. If I rule the world, every man would be as free. Rektorkandidat Donny Trumf, hvad er dine konkrete planer for Gefion? Alle planer viser, at dette kontor er firkantet. Men jeg vil gøre det til det ovaleste kontor på hele Gefion. Okay. Spændende. Interessant. Men Trumf, mange af de ting, du lovede på lærermødet, det bliver jo ikke til noget alligevel. Et, fordi det ikke er lovligt. Og to, du har jo ikke opbakning for resten af ledelsen og lærerne. I tell you, Birgitte er fake news. Jakob Stubgaard er fake news. Og du som journalist er fake news. Må jeg give dig et lille råd? Just grab him by the pussy. Ved du hvad, Trumf, det nu ser jeg lige ned her. Men så tror jeg også, jeg har alt, jeg skal bruge. Tak. Hey, blev vi ikke lovet julefrokost for d'Angleterre? Jo. Prøv at høre, der står her, at vi skal mødes, og så have en kina-boks nede på strøget. Ej, what? Det er det eneste, vi får i år. Det står der. Har lige skåret ud? Jeg synes, at han har sagt, at vi skulle have den der fede idrætshal nede i kurskantinen. Den kan jeg da ikke se nogen vej. Nej, den er ikke. Hvad sker der for mig? Ja, han sagde, at der ikke skulle være flere afleveringer. Jeg har haft sådan 8 sæt den sidste uge, var i old. Så der vil være det værste, at vi ikke engang må give dem alle sammen 12 alligevel. Prøv at nu bliver vi nødt til at læse de der skide afleveringer. Du kan ikke bare give dem 12. Han tager det hele tilbage fra tiden. Var det ikke? Nej. Og det der ulækre hår og det røde slips. Som virkelig også bliver blevet at gå og se på det. Det er ikke holder vejs. Nej, det går ikke. Det holder ikke det der. Skal vi ikke gå ned og drikke noget kaffe? Jo. Lad os gøre det. I am awesome! Make Gefion great again! Ooh! Hello!
Ja, du er så awesome, lille Donny. Men det er din indsættelsesceremoni. Du er så dygtig, lille Donny. Ja, det bliver så cute. Det sker. Kom du med her. Er det en ny indsættelsesceremoni for rektor? Det skal nok blive fint, altså. Men it was gonna be huge. Ja. Det skal være så awesome. Det bliver også awesome. Vi er nu tilbage ved det normale på Gefion igen. Og hvad siger rektoren til det? Ja, yeah. Jeg må bare sige, let's continue to make Gefion great. Dr. Corbett, approve memos, lead a workshop, remember birthdays, direct workflow, my own bathroom, micromanage, promote synergy, hit on Deborah, get rejected, swallow sadness, send some faxes, call a sex line, cry deeply, demand a refund, eat a bagel, harassment lawsuit, no promotion, fifth of vodka, shit on Deborah's desk, buy a gun, in my mouth. Oh fuck me, I can't fucking do it, shit. Pussy out, puke on Deborah's desk, jump out the window, suck a dude's dick, score some coke, crash my car, suck my own dick, eat some chicken strips.